Så vi har lagt op til test 2.0. Vi krydser fingre for, at det virker. Kigger på optagelserne fra test 2.0. Det var en lille bitte smule mere succes. Det var meget nemmere at styre i hvert fald. Jeg er lige i tvivl om, hvad næste skridt er. Måske er det bare chaufføren. Det er muligt. Men vi fortsætter.